Ja, så er jeg blevet færdig med endnu et af Shubiduas fantastiske numre. Det her, det er sommergryder, og jeg synes selv, det er blevet en rigtig dejligt og glad maleri. Det er jo skønne tekster, de har med masser af humor og masser af glæde. Så blandt andet her, hvor der er en livredder, der kaster sig ud i en våge efter en måge. En livredder kaster sig ud i en våge efter en måge. Og strandløven. Strandens løve løber rundt og viser du. Folk, der bader, og folk, der vader på stranden. Og så selvfølgelig strygeorkester med... Der kommer en bus med en strygeorkester, fantastisk. Og så er det om at pudse lakken også. Og her har jeg med kilometervis af køer, og så selvfølgelig en ko, der står og tykker drøm. Så det er et maleri, jeg selv er blevet rigtig glad for. Da jeg først fik det samlet, synes jeg, det kom til at virke rigtig godt. Og jeg synes, det er blevet et glad, og selv synes jeg, det er blevet et rigtig flot maleri. Selve maleriet, det skal til Østrig. Det er en bestilling, jeg har fået, og jeg glæder mig til at skal vise det for den. Og igen har vi bestemt os for at lave tryk af det, og trykken de bliver 120 x 80 cm.